Hallo, hey, YouTuber, velkommen til denne Minecraft Let's Play med mig og min mor. Okay, det lyder ret sjovt. Ja, det var åndssvagt. Okay, men ja. Hvordan åbner jeg de der kister der? Højreklik. Jamen, du må også gerne få fugle af hvert til Rasmus. Så kæft mig ud til Rasmus. Sukker! Hallo, bare lige så du ved det, ikke også? Ja. Rasmus, du sidste 20. Hey, hvordan gjorde du det? Hvordan gør du map? Jeg har været for noget. Hvordan gør du på det? Du kan kaste ved at trykke Q. Men hvordan sådan kommer jeg så ud af den kiste her? Det gør du ved at trykke E. Okay. Ja. Okay. Du kan også bare trykke menu ESC. Oh. Hey, hvordan samler jeg den op nu? Jeg er meget noob i Minecraft. Meget noob. Og jeg spiller det i 3 år. Det har jeg fandme også. Jeg har aldrig prøvet det før, rent faktisk. Solsikke, hvid oksehøje. Og Rasmus, prøv at lade være med at sætte vild til deres uldhus, for det her hus er meget brandfarligt. Ja, det er stræ og uld, det er genialt sænkt, ikke? Jo, det må man sige. Okay, tør vi nok overleve, men resten af huset vil nok brænde til gulvet. Rødsten! Okay, det her det er interessant. Prøv lige at vente på mig, hvor er I henne? Jeg sidder lige 3 i sengen. Her er I. Goddag, goddag. Hold. Redstone. Rovenkøb. Og et map. Og en gris. Ind med der gris. Oink, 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 oink. Og Benjamin, han er i gang med at høste. Det vil jeg. Men det er godt at høste. Det er godt at være en landmand. Ja, det er skidt, jeg ikke. Der var der tøvl, over det, hvor der er to skibutter i. Og det er godt, så hvis jeg kan se det, jo, kan jeg, hvis du lige spørger, jamen det er godt, så lige over, jamen du så, jamen det gør vi da, jamen du så, ja, det er godt, jeg er hype, du har. Ja, kan du ellers have det, Per, jamen du må helst ikke give det, ja, det gør det, ja, det er super, det er. Ja, en anden gang. Hey, undskyld. Rasmus, vi ødelægger ikke mine marker. Ja, Rasmus, du må ikke det. Du skal ikke gå forsigtigt om på marken, fordi ellers så ødelægger du den. Nå, og det må man ikke. Hey, hvad laver I? Ja. Jeg faldt ned. Slemme, Rasmus. Nu har jeg fået en fakkel. Tillykke. Tak. Jeg var hey. Hvad sker der egentlig, hvis jeg dør? Nej, jeg døde! Genopstå! Hvad fanden laver du, din? Jeg er en spøgelse! Hey! Hvad laver du? Markus, oh no! Nå, men altså, velkommen i hvert fald til denne allerførste Let's Play, så I kan se, hvor noob jeg er i Minecraft. For jeg er virkelig, virkelig noob. Gå væk fra ham, Markus. Jamen, han er ikke ved mig nu. Tror jeg ikke. Se, det er det, der sker, hvis man løber efter. Okay. Ej, lad være at slå mig. Hallo, du bitch, slapper mig med en bøf. Okay, jeg håber, at de relevante folk ser det her, fordi ellers så er det delvis vildt computerplads på. Men hold fast den pæne server alligevel. Og rigtig, rigtig flot hus, Jurt. Der står strip. Hold dans hver fredag. Hvor er det? Du kan ikke komme her ind, men så lige snart. Det er sådan en lille fælde, jeg har lavet, ikke? Prøv at gå ind af den der jerndør. Altså, nej, hvor er I henne? Prøv at gå ind i vores lille slipperrum derinde. Okay. Skal jeg ikke slå? Spryk bare efter mig. Må jeg nu? Ja, gå ind. Gå. Altså, jeg kan ikke finde jer, bare lige så I ved det. Og se, når du så først er derinde, ikke, Markus, så er det ellers bare med at smutte ind i vores lille lyserøde polstrede rum. Og så kan vi sidde her på bænken. Hey, hvordan kommer man ikke på serveren? Jo. Nå, ja. Jeg er endelig.
kigger igennem de lyserøde ruder. Han er inde i pelsrummet. Hvor godt! Og det er en anden... Jeg vil sige, det er ikke... Altså, det der med en... Det der... Hvordan... Ah, har du slået hul i glasset, din mor? Jeg bliver skudt på! Det er Rasmus. Rasmus, er det ikke dig, der står hul i glasset? Jo, men jeg bliver skudt på. Hjælp! Hvad skal jeg gøre? Jeg har ikke brug for. Du på et skelet, eller hvad? Ja, der er et skelet efter mig. Hvad er jo fælden i det her? YouTube, det... Jeg ved ikke lige, om det bliver en... Nej, skelettet er her igen. Nu er du tvunget til at være vores stripper til ikke tid. Hvordan? Så kan jeg bare ødelægge klasser, og så... Ja, ja, hold din kæft, du skal ikke ødelægge min drømme. Rasmus, stå ved døren. Stå ved døren. Okay. Så gå. Hey, åbn lige igen. Hvordan, tak. Vi kan ikke komme ud igen, Rasmus, det ved du godt, ikke? Nej, det vil jeg ikke. Nu står vi har en stang der, kom. Så skal Markus have sit liv show. Oh ja, yeah. Woohoo! Aha, uh-huh. Mhm. Markus. Han kan lide det. Ej, du skal ikke slå mig sådan her. Hallo, tænk lige, det var nogle nørder, der har brugt tid på at survive ud af det, det var rum. Den lonely gut Rasmus, det er jo mig! Det er fordi, det er en lærer på skolen, som er fucking klar med ulækker, og som sidder og hater på mig og derfor så siger vi, at han er sådan en lonely, nederen gut, der ikke har noget liv, og derfor bliver han nødt til at sidde og hate på os. Derfor har han så også reserveret en flat turn. Hjælp! Holy shit, der er Manny Swombase og alt muligt andet. Disco time! En meget rigsmis! Må jeg få mit kød igen? Nej. Fuck, man. Gå væk, det er en lukket fest, man. Det er en lukket stripperdag. Prøv lige at høre, hvordan er det lige med... Nå, sådan der, okay. Hvorfor kan jeg ikke gå ind i det hus? Altså, jeg vil gerne have lidt hjælp. Jeg bliver... Nej! Jeg dør! Jeg får lov til at dø i den måde. Was burned to a crisp... Whilst fighting zombie, holy shit. Okay, optager der er også et zombier. Hvad? Optager du egentlig stadig, Rasmus? Ja. Jamen i så fald, hvad hilset alle mennesker, der lige så det gangbang i Minecraft? zombie med rustning på! Hallo, jeg bliver nødt til lige at redde vores dejlige lille klub her, på grund af jeres. Hjælp! Ja, på grund af jeres brutale... Yeah. Pas på! Ej, hallo, den der zombie der, hvad laver du her? Og den har armud på. Prøv lige at høre, kan man ikke? Nu har jeg fået rødden kød. What the? Hallo, hvem er jeg, vil have det her par leder i lederhosen? Mig. Jamen, nu har han der Jedi klammer. Jedi. Nå. Jeg har fået bukser på. Jedi-hosen. Jeg prøver lige at stille dig det igen. Det var lige det rigtige sted. Hvad? Hey, hvad sker der lige? Hvem er det, der slår på mig? Må jeg få mit kød igen? Nej. Men det er barn, I kan både få kød og alt muligt andet. Tak. Du kan få noget røgnkød. Ja. Du skal trykke på kød. Nå. Hey. Hvad skete du med Benji? Jeg var lige bare lige ud i 2 sekunder, jeg kommer tilbage lige om. Hey, hvad sker der? Hvad laver du? Markus? Nej, fy! Jeg ved det. Du kan vælge, vi jo ikke redde mig. Hold op! Okay. Hold op! Okay. Jeg beklager altså, det er mit første officielle multiplayer i Minecraft. Du har ikke engang prøvet singleplayer. Jo, det har jeg faktisk. Men det var demoen. Jo, det er demoen. Kommer ind igen nu her, boys. Okay.
Ude har et springvand. Lidt springvand er der jo altid her. Jeg står inde i springvandet. Hvad fanden laver I? Jeg bliver nervøs nu. Jeg spinder mig ind igen. Jeg er inde og finde nogle våben inde i dine kister. Jeg faldt ned. Ellers må du bygge nogle våben. Jeg tror ikke, der ligger nogle våben. Som... Eller det kan godt være, der gør. Det ved jeg faktisk ikke. Det er så lang tid siden, jeg har spillet derinde. Så... Der ligger nogle pile og nogle rødden kød og en indre perle og en nederkobøje og en fjer. What the fuck? Altså, jeg faldt ned i, i springvandet. Og så op igen. Det er lidt klogt. Hvorfor er alle de firkanter i det her spil? Minecraft, der er alt i firkant. Der er alt i firkant. Ja, det tror jeg efterhånden, det er gået op for mig, men det er bare meget. Du kan kun sove om natten, okay. Ja. Ah! Mening jo, man kan ikke lige få lov at tage en morfar midt på dagen, nej. Nej, det vil de ikke have, man gør. Hvordan kommer han ned igen? Hvordan delen kommer han ned igen? Jeg kan ikke komme ned! Markus! Hjælp! Ja. Brassus! Hvad laver du? Hvordan kommer man ned? Oi! Jeg efter. Hey, Benjamin har opbygget vores server igen. Eller serveren. Okay, jeg kigger lige på kortet. Jeg tror... Ja. Hey Rasmus, er du oppe i den der nightclub, stripper, eller hvad fanden det er? Nej, jeg er over ved huset nu, jeg er lige gået ud af den. Den der okay. Nightclub. Rasmus? Noget af det, vi også har spillet tid på, det er at bygge en eller anden tilfældig kubel ud over vandet. Som jeg også har kaldt kublen, og den har ikke nogen, der er ikke nogen idé i, at den er der. Den er der bare. Er det ikke der, hvor springvandet også er? Jo, det er der, hvor springvandet er. Og så går springvandet sådan ned i havet. Altså, jeg var tæt på at drukne i springvandet. Ej, okay. Du ryger jo bare direkte ned til åben luft fra det jo, på en måde. Ja, men det går meget, meget langsomt. Nu løber jeg. Det kommer an på, om du vælger at falde, eller... I'm running from this crazy bitch. Okay, Rasmus. Ja? Okay, Rasmus, stil dig der. Nej! Her. Det kan jeg ikke, så hacker du. Hvor er I henne, mand? Jeg bliver nervøs, hver gang jeg ikke er inde på jeres rækkehus, så jeg tjekker, hvad jeg laver. Altså, lige nu, der slås I. Jamen, hallo, I kommer til at smadre ting, jo, hvis I slås. Ja. I er sådan nogle typer, der sikkert rammer ved siden af jer. Bare lige lov, det er så skal man holde inden, før man kan. Det er jo din. Hallo, det er din tiltro, du har til jer, synes jeg. Jamen altså, helt ærligt. Altså, hvor er jeg lige på vej hen? Du var nede havet. Ej, det kunne jeg altså godt have sagt. Men når jeg er en lille hilsen til eller J, I ved hvem I er. I har også fortalt mig lidt om, hvad Minecraft går ud på. Det er ærgerligt, der ikke rigtig er nogen kontakt med os lige nu, men det håber vi jo bliver ordnet en dag. Men hvem? Eller J. Du ved hvem det er. Eller J. Eller J. Eller J, hvem? Ja, så er det nok Eller J. Ja, det er jo det. Ja, men hvem er Eller J?